Velkommen til historien om Hans, der holdt af at gå i by. En frisk unge fyr, som elsker at snakke med piger i nattens ly. Han vågnede en lørdag morgen som så mange andre. Lidt træt, lidt mut, med lumre tanker. Han strak sin dovne krop for at blive lidt vågen. Han havde været i byen den foregående aften for at få nogle sild på krogen. Men endnu en gang var det foregået uden held. For 19. gang i træk skulle han sove med sig selv. Men hov, pludselig ringede hans mobil. Men sandt om det ikke var hans gode kammerat Emil. Han spurgte, hey fyr, er du stået op? Ja, det kan man godt kalde det, sagde Hans med den dovne krop. Fedt, vi skal i byen i aften sammen med Peter. Taxaen kommer efter dig klokken 6. Hans nåede ikke at reagere. Klokken var 3, så det var lige om straks. Han skyndte sig ud for at gøre sig klar. Tiden var knap, han skulle afsted meget snart. Det gik stærkt, og tiden fløj afsted. Den stakkels tømmermandsramte Hans kunne knap følge med. Han havde vasket sit hår og renset sin hud. Ja, han så faktisk næsten helt anstændig ud. Klokken 6 holdt der en vogn på vejen med taxameteret tikkende. Et lift ind til byen, spurgte han. Ja tak, sagde Hans nikkende. Taxaen ramte byens bodega 10 minutter senere. Han betalte, og han gik ind, og han så straks både Emil og Peter. Han skyndte sig op i baren, han gik. Men sandt om ikke en lille stol, han fik. Han satte sig ned og bestilte en pilsner samt en lille en, der rykker. Han kunne allerede se, at de andre havde siddet og fået et par stykker. Lokalet var næsten tomt, og der skete ikke det store. De sad nogle stykker i baren og nogle ved nogle borde. Der gik nogle timer, hvor stort set intet hente. Han ville egentlig gerne hjem, men de andre de bad ham vente. På diskoteket var udvalget af piger ikke ligefrem det største. Ja, faktisk så manglede han stadigvæk at få øje på den første. Men pludselig skete der noget helt aldeles utroligt. Diskotekets døre åbnede lige så stille og roligt. Ind trådte den smukkeste kvinde. Muligvis den flotteste, han havde set nogensinde. Klædt i striber med kastanjebrunt hår. Hun var i sandhed byens flotteste skov. Der gik ikke længe før deres øjne mødtes. Og Hans stivnede totalt. Han syntes godt nok, at tiden den gik en smule langsommere end normalt. Jeg hedder Hans, og jeg kunne godt tænke mig at komme væk herfra sammen med dig. Og hun svarede, det er fint med mig. Han tog hendes hånd, og de gik sammen ud i natten. Hans krydsede fingre for at finde taxichaufføren med hatten. Han pegede en taxa, som kom i næsten samme stund. De gik ind. Han spurgte hjem, og han svarede uden at åbne sin mund. De endte hjemme hos Hans. Det var det bedste, der overhovedet kunne ske. Men inden det hele gik løs, fik Hans pludselig en idé. Tanken ramte ham som et fantom. Han havde fuldstændig glemt alt om prævention. På den ene side kunne han ikke lide at spærre banditten inde. Men på den anden side kendte han jo ikke den her fantastiske kvinde. Desværre kan Hans ikke bestemme sig, så nu har han faktisk brug for hjælp fra dig.